Mit navn er Michael Jackson, det er Paris Hilton, og det er Amy Winehouse. Og velkommen til Snydt. Og videre til vejret. Og tak til vejret. Videre til sporten. Velkommen til sporten. I dag har vi været ude på gymnastik efter skolen Stevens. Det har vi. Og det var eddermame hyggeligt. Vi mødte en masse søde mennesker. Det var faktisk pisse spændende. Ja, det var. Det var virkelig spændende. Ja. Vi startede med at være ude ved noget spring sikker. Ja. Var de i gang med? Og der fik vi faktisk snakke med nogle ret hyggelige mennesker. Det gjorde vi, og det lød som om, de lærte en hel masse. Ja. Som vi også hørte, og det... Altså, vi har det indtil lige om lidt. De skal også have en prøve her om lidt. Jeg ved ikke, om jeg vil kunne klare det. Det lyder svært. Jeg skulle ikke kunne klare den, tror jeg. Nå, men lad os se det indslag her. Yes. På Gymnastik Efterskolen Stevns er de i gang med at uddanne nogle gymnaster til trænere. Dette kursus hedder Springsikker 1, og de lærer at tage imod en række forskellige spring. De vil bruge hele dagen i dag på at øve modtagning, og i morgen kommer der 3 prøver, som de skal bestå. Det er en dag med masser af gymnastik og glæde. Hvad var dine forventninger til Springsikker? Til at starte? Mine forventninger var, at det ville blive rigtig sjovt og meget lærerigt. Det er ikke et spændende indslag. Ja, det var godt. Håber I hørte godt efter. Og nu er det videre til bold, batter, catcher. Hvor vi har fået et spændende interview med en Mikkel Juhl. Ja, det var. Ja, Mikkel Juhl. Ja. Han. Skøn dreng. Skøn dreng. Krodium, det skal man sige. Mm. Det kan man give ham. Hvad var dine forventninger til bold, batter, catcher? Jamen, det var overhovedet ikke dem, som jeg har fået af Asper med i spillet her. Jeg troede, det var noget kedeligt noget. Men det er faktisk rigtig sjovt. Så hvor placerer du dig selv i forhold til de andre spillere på banen? Jeg vil sige, at jeg placerer mig sådan i midten. All-round spiller. Mm-hmm. Ja. Så hvordan var jeres, hvad lavede I går? I går der spillede vi lidt badminton og lidt ishockey. Og så vi noget vinter-OL med noget, sådan noget Sean White. Med en 15-årig kinesisk. Så... glæder du dig til resten af dagen og i morgen? Jeg glæder mig rigtig meget til resten af dagen. Altså, vi skal også spille fodbold her lige om lidt. Jimmy har sat noget rigtig godt op til os. Godt program, man har her. Mm. Så vinder du? Selvfølgelig vinder vi. Jeg ved ikke, om I så det, men altså, mit hold vandt lige før. Det var det. Ja. Tak. Det var det. Tak til Mikkel Juhl. Ja. For et spændende interview. Ja, han er sgu en hyggelig dreng, han er. Det er. Det er. Der er gang hjemme. Ja, vi elsker ham. Tak til sporten. Og det var sporten for i dag. Ja. Vi ses i morgen. Det der var Paris Hilton, Mike Jackson og Amy Winehouse. Og vi er med os nyt i morgen aften. På gensyn. Den verdensberømte Team Gym gymnast, Nikolaj Friis, er hos Masterchef for at prøve at smage maden. Det er det lortebrød fra Masterchef. Kan vi ikke finde noget mad?